behøver faktisk ikke have en nøgle at låse op med. Man kan bare gå hen til den med nøglen her. Så kan du se, og så er der sådan en lille smart knap her. Så åbner op for bilen. Den er nøglefri. Bilen kan bare lægge nøglen her. Det gode ved bilen er, at den er meget nem at betjene. De her knapper, de står simpelthen for den ting, de kan. Det synes jeg er ret lækkert. Der er sædevarme, både for og bag. Ret varme. Ja. Clear. Der er det hele, den her bil. Jeg kan godt lide, også en masse små rum i bilen her. Der er et rum heroppe til solbrillerne, så de ikke ligger og bliver ridset. Så er der, som det altså altid skal være, god plads. Nemt. Der er det nemt at betjene. God, stor, rummelig bil. Når man bakker, så kommer det frem på skærmen. Der er en her smart knap, man kan trykke på her. Det så man nok ikke, men den der. Så kan du se lige nu, så er den hvid heroppe. Når den bliver grøn, så retter den simpelthen rettet ind selv. Hvis du vil gå ud over de hvide streger. Vel at mærke. Hvis man ikke har hænderne på rattet længe, så bipper den og siger hænderne på rattet. Den fortæller her, kan du se, hvor langt der er tilbage, før bilen skal tankes. Hvor varmt det er, hvor langt du har kørt, hvor langt du kører på literen. Ja. Mega fed bil. Den eneste ulempe ved bilen, det er, at